Peter, vi har nu overstået S-kongressen, og hvad har vi fået ud af det som DSU? Jeg synes, det har været en fremragende kongres for DSU. Vi har fået vist, at vi er en kæmpe, kæmpe styrke i Socialdemokratiet. Vi har fået vist, at vi har sendt de allerbedste og dygtigste talere op på talerstolen. Og vi har fået sendt nogle meget klare krav til den nye regering. Først og fremmest så vil vi jo gerne have, at regeringen ændrer position på spørgsmålet omkring finansskat. Det synes jeg også, der var nogle meldinger tilbage, at det kan måske godt være, at det lykkes. Vi skal bare holde dampen i kog og holde gang i den debat. Det andet det er, at vi stiller krav om, at ungdomsarbejdsløshed skal på toppen af regeringens dagsorden. Det gælder både nu, men det gælder også, når det er, at, at vi overtager EU-formandskabet i sommer. Og sidst men ikke mindst, så var det helt centralt for os, og vi lavede en lille alliance her på kongressen i dag med fagbevægelsen, at sørge for, at den danske model bliver styrket, og at vi får sat fradrag for fagforeningens kontingent op igen. Så jeg synes, alt i alt det har været en rigtig god kongres hele dagen igennem. Jeg synes, min egen taleforløb godt. Jeg synes, alle DSU'ernes talerforløb godt. Vi var godt repræsenteret, og vi fik vist, at vi er en meget, meget stor magtfaktor i partiet, som ikke er til at komme udenom. Og det skal vi selvfølgelig bruge til at komme ud og få noget indflydelse. Og det er lige præcis det. Hvordan skal vi konkret gøre det her i den næste stykke tid? Nu har vi jo ikke talerstolen på kongressen til at komme frem med vores politik. Hvad er det så, vi skal gøre den næste? Vi skal jo gøre det, som vi har gjort indtil videre også, og gjort den sidste måned og inden valgdagen for den sags skyld også. Vi skal have DSU'erne til at komme ud og tage et konkret ansvar ude i de enkelte partiforeninger og kredse. Det er der rigtig mange, der gør. Det er der endnu flere, der kan. Vi skal sørge for at blive ved med at holde liv i debatterne. Alle DSU'er skal bidrage til de debatter, som vi gerne vil sætte, uanset om det handler om den her nye værdikamp, som jeg tegnede linjerne for i min tale i dag, eller om det handler om alle mulige andre spørgsmål. Der er det super vigtigt, at DSU'erne går forrest ved med at presse debatten frem. Kun på den måde kan vi også ændre den politik, eller gennemtvinge noget af den politik, vi har, som regeringen så også skal føre. Sådan lige her til sidst, lidt sjovt. Jeg var mærke til, at Helle undervejs roste dig personligt rigtig, rigtig meget. Så meget, hun også nærmest havde en plads klar til dig i en eller anden position, når du ikke længere er DSU-formand. Hvad er det, hun har i tankerne? Jeg tror ikke, hun har så meget tanker. Jeg tror bare, at Helle hun er jo taknemmelig. Ikke så meget på mig. Jeg er jo bare billedet på DSU, men taknemmelig for hele DSU, for den indsats, vi har lagt i mange, mange år op til den her valgdag. Og fordi jeg er ansigtet udadtil, fordi det er altid mig, der deltager i møderne og ansigtet, som bærer DSU's politik videre, så er det jo klart, så er der noget ros, der kommer til mig. Men det var en ros, der var rettet til hele DSU, og det synes jeg, at hele DSU skal være stolt af.